Hej igen. Jeg tænkte, at jeg ville lave en lille video omkring WordPress og fortsat i forhold til, hvad vi arbejdede med sidste gang, hvor at vi byggede et simpelt WordPress-site, og nu kan vi lige prøve at bare hurtigt vise, hvad det var for noget, vi byggede. Vi byggede sådan en simpel site omkring et eller andet emne, og det her det var lige omkring webudvikling. Vi brugte WordPress indbygget editor. Og jeg tænkte, at den her gang, der prøver vi lige at bruge en af de her page builders, som man også har til rådighed i WordPress, som kan gøre det lidt nemmere at opbygge sit website. Så først og fremmest, jeg har XAMPP kørende, og vi har Apache kørende i webserveren, vi har databasen kørende her. Så det er fint, ja. Og ja, man kan sige her, så skriver vi localhost. Så vi kommer ind på den lokale webserver, som vi har kørende på vores bærbare. Og jeg trykker WordPress. Og så kan vi se, at det her det er sådan det website, som vi endte ud med sidste gang. Hvor der var nogle forskellige sider. Noget omkring frontend, noget omkring backend, noget omkring search engine optimization her. Lad os nu sige, at vi gerne vil bruge en page builder, fordi det kan være nogle gange lidt begrænsende, det her med at skulle bruge WordPress-editoren. Hvis vi nu går ind og kigger inde i, nu har jeg lige to faner åbne, så jeg har backenden åben her nu, og jeg holder command eller control inde, og trykker, så får jeg en ny fan, så har jeg forsiden eller frontenden af websitet. Så har jeg begge dele åben på samme tid. Så er det lidt hurtigere at navigere i det. Men vi kan se, at hvis man går ind i sider for eksempel, så har jeg de her forskellige sider, og vi snakkede omkring dem, og vi snakkede omkring menuen også, som ligger inde i udseende. Hvordan man kan få de ting på her. Og hvis vi nu tager en side for eksempel, så er vi gerne kigge på backend, kunne det være. Der kan vi så se, hvis vi kigger ud på forsiden, og vi tager backend fra menuen, så kan vi se, at der står lidt info her, og der er jo en titel og noget tekst omkring det her. Der er så en overordnet skabelon for, hvordan det her det skal se ud, så for eksempel backend ser ud på samme måde som frontend, bortset fra indholdet her. Så, der er jo selvfølgelig den her editor her, som man kan bruge, og den kan også godt fungere til nogle ting, men der kan være enkelte gange, hvor man synes, at det er måske lidt begrænsende det her, hvor vi simpelthen ikke har nok mulighed for for at bygge den her side op, som vi gerne vil, og det var noget, man faktisk også godt kunne lave i en skabelon, så skal man i gang med at kode HTML og CSS og lave en ny skabelon. Den måde, vi kan gøre det på også, det er ved, at vi kan gå ind i plugins, og vi kan se, at vi har kun to plugins lige nu, og det er sådan en udvidelse til, WordPress, så det vil sige, at man kan installere plugins til søgemaskineoptimering, man kan installere plugins, når man skal flytte sit website op på et rigtigt domæne, som vi også kommer til at se senere. Så små udvidelser, som kan hjælpe en med at udvikle websitet. For eksempel, hvis man skal have en webshop, så kan man installere noget, der hedder WooCommerce også, for eksempel. Men hvis man klikker på tilføj plugins herop før, så kan vi se, at der er en søgeboks herover, og der kan vi for eksempel skrive, hvis man nu skrev WooCommerce, for eksempel, så kan vi se, så søger WordPress, og så har vi WooCommerce, verdens største open source e-commerce løsning. Så der kan man ligesom lave WordPress om til en webshop, hvis man gerne vil det. Og vi kan også søge på SEO for eksempel, Search Engine Optimization. Så kommer Yoast på, og nogle andre kommer på for eksempel. Og vi kommer også til at arbejde lidt omkring SEO, når vi når til det. Det vi lige skal prøve nu, det er en page builder, som hedder Elementor. Og der findes flere forskellige page builders. Der er også en, der hedder Divi Builder, en, der hedder VP Bakery. Så der er forskellige af dem her. Men Elementor er i hvert fald en meget populær page builder. Så den siger jeg, at jeg vil installere. Og så kan vi se, at nu får jeg den her boks op, hvor der står, at jeg skal indgive en masse FTP-oplysninger og ting og sager. Og det er selvfølgelig lidt træls at få den her op. Det er typisk en, der kan komme, hvis man ikke har givet rettigheder nok til det, eller hvis der er en, hvis man mangler at konfigurere en ting i WordPress. Så det her, det skal man ikke udfylde. Det man gør, det er, at på, nu sidder jeg lige på en Mac, at hvis man går ind på
en i Finderen for eksempel, eller en i Exploreren på en Windows-maskine, så kan man gå ind på htdocs, altså ind i WordPress-installationen, og nu kan vi se, at jeg har to WordPress lige nu. Så jeg har både WordPress, og så har jeg en, der hedder wp-test. Men vi kan se, at den, jeg arbejder på lige nu, det er localhost WordPress. Så jeg går ind i WordPress, og den fil, man skal ind og kigge i, det er den, der hedder wp-config. Den, der ligger lige her. Så den åbner jeg med en helt almindelig teksteditor. På Mac, der hedder TextEdit. På Windows, der kan man åbne den med Notepad eller Visual Studio Code, for eksempel, hvis man vil det. Så jeg tager TextEdit her. Det er bare en helt almindelig teksteditor, hvor der så står informationen her. Der kan vi se, at... Og der står en masse ting her. Det behøver vi ikke at bekymre os om, hvad der står her. Det er noget POP. Det er ikke noget, vi skal vide noget omkring. Nu skal vi lige se, fordi så skal vi lige søge her, fordi nu skal vi søge her WordPress plugins FTP error. Så kan vi se, der er allerede nogle steder, hvor at der er nogen, der har spurgt til det her, og nu er det fordi, jeg kan ikke lige huske præcis den ting, vi skal skrive, men der kan man se hernede, at der er en guide her, hvor der simpelthen står, at den spørger efter FTP credentials, det er også det, vi får. Og man skal ind i wp-config, og der kan vi se den linje, som vi skal kopiere, det er lige præcis det der. Så den kopierer vi, og sætter ind nede i bunden af vores fil her, der står define, står der fs method og direct. Så det er en måde at fortælle WordPress på, at den skal egentlig hente tingene direkte fra WordPress, og ikke bede om FTP og ting og sager. Så den gemmer vi, så vi går op i file, siger vi save, det er fint, så lukker vi den. Og så hopper vi tilbage igen til WordPress, nu kan vi lukke den her igen. Og hvis jeg nu lige opdaterer hele WordPress, trykker herovre på opdater, reload, ja, det vil vi gerne. Så starter WordPress op igen. Og nu har jeg så modificeret den linje der, så hvis jeg trykker på installere nu, hvis jeg nu skal komme til at klikke på den, så kan vi se, at den installerer Elementor, så det bør løse problemet, når man har det. Yes, så der kan vi se, at nu den er installeret, så kan vi sige aktivere, og det er rigtig fint. Og så kommer der en lille guide her, nu kommer der lige en fejl på den der, det gør ikke noget. Og vi kan se herover i venstre side over menuen, allerede nu har vi fået en lidt større menu, end vi havde i starten. Nu har vi hele Elementor, vi har nogle ting under det. Vi kan lige trykke på kontrolpanel, så kan vi se, at der er kommet en ny menu her, Elementor. Nå, men vores website, det ligner jo stadigvæk sig selv, der er ikke sket noget der nu. Men det, der er sket, det er, at hvis vi går ind i sider, og nu bliver det sådan lidt improvisering her nu i forhold til at demonstrere Elementor, fordi der er rigtig mange ting i det. Så jeg vil tage nogle af delene, så kan I selv prøve at arbejde videre med det. Men hvis vi nu kigger, vi har en hel masse sider her, og hvis vi nu bare tager en af dem som eksempel, så kan vi se her, at vi har WordPress Editoren, og så har vi fået en ny knap, der hedder Rediger med Elementor. Og vi kan se, at der står backend her nu. Så det vil sige, at det er den backend side, vi er inde på nu her, og den ligger deroppe. Så det her, det er jo fint nok, jeg kan jo godt gå ind og rette indholdet her i, men det er nogle gange lidt nemmere at bruge sådan en page builder til at strukturere og sætte sin side op. Man kan også godt lave skabeloner i forhold til Elementor, men lige nu starter vi egentlig bare med at gøre det på hver enkelt side her, så vi kan se, hvordan vi bruger det. Men hvis vi klikker på Rediger med Elementor, så kan vi se, at det skifter lidt billede, og nu loader selve pluginet op, og det ser lidt anderledes ud, og vi kan se, at vi har en menu herovre til venstre, og vi har et preview af, hvordan ser websitet ud herover. Så det er jo i den måde, det ser ud på samme måde her. Så kan vi se, at hvis vi lige folder de her sammen herover, så har vi nogle forskellige menupunkter, og der er selvfølgelig også en pro-version af Elementor, som koster penge, som man kan købe her. Og det behøver vi ikke at gøre nu, eller vi skal ikke købe pro-versionen, vi kan sagtens nøjes med de muligheder, som er i den gratis version, men vi kan se, at for eksempel Basis, der har vi nogle muligheder, som vi kan bruge her. Overskrift og billede, tekst, editor, video, ting og sager, sådan noget der. Google Maps og ikoner. Så der er nogle af de samme elementer, som vi også havde i WordPress default editor.
Så har vi også noget i forhold til provisionen, hvor man kan, hvis man køber den, så har man nogle flere muligheder for at lave noget der. Og det er selvfølgelig låst, fordi det er jo en gratis version af Elementor. Så har vi noget omkring generelt, hvor der er nogle flere ting, man kan lave. Der er en billedkarusel, som jeg også lige viser, hvordan vi gør det. Man kan lave nogle sociale medier, ikoner og andre ting og sager. Man kan indsætte HTML også, som vi jo kender lidt til også. Så det er jo super, super fint. Men hvis vi nu prøver at se herover, så kan vi se, at der ligesom er kommet nogle bokser omkring det her. Og vi kan se, at teksten er blevet sat ind, og vi har, vi har mulighed for at redigere det her. Så jeg kan egentlig, hvis jeg klikker ind i teksten, så kan vi se, så kommer der simpelthen bare en editor, teksteditor frem, ligesom vi havde WordPress, hvor jeg kan gå ind og rette teksten, så jeg kan gå ind og skrive herinde i server-side programmeringssprog, som er, hvis jeg skal skrive her, som er meget brugt til webudvikling. Så kan jeg gå ind og simpelthen modificere det her, ligesom jeg kunne i WordPress. Så det er jo egentlig fint nok det her. Og jeg kan lave alle mulige forskellige ændringer. Jeg kan lave, jeg kan simpelthen gå ind og markere teksten. Jeg kan gå ind og ændre fonten, hvis jeg gerne vil have det. Jeg kan gå ind og lave det kursive og alt det der, som jeg i princippet også godt kunne i WordPress-editoren. Og jeg kan lave links og ting og sager. Så der er både noget omkring indhold, som vi har her i forhold til den her. Så det er selve tekstindhold, så har vi noget omkring stilen, hvor jeg kan gå ind og justere noget omkring, skal det være venstre og højre justeret, alt sådan noget der. Så hvis vi nu gør sådan her, så kan jeg sige, for eksempel, jeg vil godt centrere det. Så det er jo meget fint. Og hvis man bare lige prøver at holde fast ved det, så kan vi se her, at der er en lille grøn knap nede i bunden til venstre, der hedder opdater. Og hvis jeg klikker på den, så bliver den grå, og så kan jeg gå ud på min frontend nu. Og så kan jeg se, nu er det blevet centreret nu, på den måde. Jeg kan også godt gå ind og ændre tekstfarven, hvis jeg gerne vil det. Så kan jeg gå ind og markere teksten igen, og så kan jeg sige, jamen tekstfarven, hvad skal det være? Der er nogle primære farver, nogle globale farver, som er blevet markeret, hvis man klikker på den her globus. Jeg kan også gå ind og gå ind og finde, simpelthen vælge en meget, meget specifik farve, og se min hekskode hernede. Hvor jeg kan sige, jamen det skal være rødt, eller det skal være en anden farve, det skal være blåt, et eller andet. Så jeg kan vælge mellem alle farver, eller rigtig mange forskellige farver. Og jeg kan også vælge omkring typografien. Hvad skal det være for en typografi? Om det skal være en speciel font, jeg gerne vil bruge, og alle mulige ting og sager. Så der er rigtig, rigtig mange muligheder. Og så er der også noget omkring avanceret, hvor man kan gå ind og sætte marginer på, apropos CSS. Og her ser vi noget af det, som WordPress nogle gange viser, at også Elementor viser, at vi har de her CSS-ID'er og klasser, setindekser og top, højre og bund, og ting, så det stammer fra CSS og alt det her. Og man kan også gå ind og lave custom CSS, men det er så noget, som er i den betalte version. Super! Så der er nogle omkring de lidt mere avancerede ting, men det er fint. Nu har vi arbejdet lidt med den her. Så kan vi se, at der er et, hvis man nu gerne vil lave mere indhold for eksempel, nu har vi jo kun den her tekst her. Hvis jeg nu gerne vil lave noget mere cool indhold her, så kan vi gå ind og sige, jamen jeg kan klikke på den her plus-boks her, og så spørger Elementor mig nu, vælg din struktur. Og så kan jeg sige, jamen jeg vil godt have en kolonne, som fylder det hele, jeg vil godt have to kolonner, tre kolonner hele vejen ned, og jeg vil godt have forskellige setups. Allerede her kan vi se, at vi har mulighed for at gå ind og strukturere vores side på en ret fed måde i forhold til WordPress default editor. Så hvis jeg nu for eksempel tager en to kolonne her, så kan vi se, så får jeg lige pludselig et nyt, en ny boks op, ligesom den her, hvor jeg kan se, at jeg har to plusser her nu. Og der kan jeg så gå ind og sige, tryk på plus her, og så kommer jeg over i de forskellige widgets, som man også kalder dem. Og jeg kan søge efter widgets, hvis jeg gerne vil gøre det. Men lad os nu sige, at jeg gerne vil have noget tekst først. Så kan jeg gå ind og sige text editor. Og så trækker jeg simpelthen. Markerer den, holder inde musen og trækker den over i. Og så kan vi se, nu har jeg en ny text editor her, hvor jeg kan skrive tekst, ligesom vi havde før. Det er jo super fint. Og der kommer sådan noget lorem ipsum tekst, som udfylder, som bare angiver noget tekst, for ligesom der er et eller andet fyldtekst. Og så kan man selv skrive det rigtige tekst. Det andet plus, der kan vi se, der kommer jeg tilbage herover og vælger en ny widget, og lad os nu sige, at jeg skal have et Google Maps for eksempel. Så kan jeg lige trække den over i,
Og så kan vi se, så får jeg faktisk et Google Maps allerede nu, som jeg kan gå ind og faktisk gå ind og arbejde med. Og vi kan se, der står lokation. Jeg kan gå ind og skrive en anden lokation, så vi kan fx skrive Esbjerg. Hvis den kan finde det, så kan vi se, så har vi så med Esbjerg her. Og vi kan også angive zoomen, hvis vi nu gerne vil zoome lidt mere ind på, hvor vi er henad. Så det er jo rigtig, rigtig fedt. Så nu har jeg lige lavet en ny boks her, og hvis vi klikker på opdater, så kan vi se, den gemmer det, og så kan jeg opdatere den nu. Så kan vi se, nu har vi lige pludselig et Google Maps sat op, og jeg kan interagere med det, og plus minus ting og så her, okay? Zoom ud og ind. Det er jo meget fedt, det her. Så kan vi se også, at hvis vi nu har sådan den overordnede boks her, den kan jeg også gå ind og arbejde med. Det vil sige, at jeg kan gå ind og, ja, nu kommer der lige den her med højreklik, det har vi forstået. Så kan jeg gå ind og klikke på det her, og så kommer jeg ind på selve layoutet af kassen her. Og der kan jeg gå ind og justere en hel masse ting. Jeg kan gå ind, blandt andet gå ind og justere noget omkring, hvordan skal de her spalter være. Nu kan vi se, nu kan jeg ikke justere så meget, fordi kassen kun har den her faste bredde. Og jeg kan selvfølgelig godt gå ind og justere fuld bredde, men den bliver ikke rigtig bredere af det. Og grunden til, at den ikke gør det, det er fordi, at den skabelon, jeg har valgt ude i WordPress-siden, det er ikke sådan en fuldbredde skabelon. Det kan vi lige ret bagefter her. Men det, jeg kan gøre nu først, det er, at jeg kan gå ind og justere de her. Så hvis jeg nu sagde, at jeg vil godt lige have den, at de skal være lidt mindre her for eksempel. Så kan jeg gå ind og trække den her slider her, og så simpelthen justere de her forskellige kolonner på det. Jeg kan også gå ind og ind i stil for eksempel. Så kan jeg gå ind og sige, jamen jeg vil godt lave noget med baggrunden, for eksempel. Hvis jeg nu vil have en baggrundsfarve på det her, så kan jeg for eksempel sige, jamen hvad skal det være for en type baggrund? Det kan være klassisk, eller noget graduering, det kan være en video, der skal køre under. Hvis der nu skal køre en video i baggrunden her, eller der skal være et diashow bagved. Men nu tager jeg bare lige den her klassisk, og så igen kan jeg gå ind og vælge farven. Og nu siger vi lige, at vi tager en farve her. Vi prøver at se, om vi laver et eller andet mærkeligt noget her nu. Se, nu gør vi den lige helt sort her. Så kan vi se, så får jeg en helt sort farve op. Så det er jo meget fedt. Jeg kan også lave noget hover-effekter. At når jeg hopper over med musen, så vil den blive highlightet. Men det vi lige prøver at starte med først her, det er, at vi har den her baggrundsfarve. Og det man så også skal gøre, det er, at nu kaster den selvfølgelig sort her. Hvis jeg gerne vil gør det endnu mere interaktivt, og at der sker noget på siden, så kan jeg gå ind i avanceret. Og nu har vi de her ting igen her, selvfølgelig med marken og det her. Men der er noget, der hedder bevægelseseffekter, hvor jeg kan gå ind og sige, hvad, skal der være nogen animation på det her? Og der er så forskellige fadinger. Der er faktisk rigtig mange forskellige muligheder, som man kan gøre her. Men hvis nu lige tager fadinger, så kan vi se, at den fader op nu. Jeg kan også godt sige, at den skal fade op fra venstre, så kommer den ind der. Jeg kan sige, at den skal fade op fra bunden af. Og det ser man jo på nogle hjemmesider, at når man scroller ned, så kommer der ligesom nogle elementer op på siden. Og hvis vi nu gemmer det her, så gemmer vi på den grønne knap, så kan vi se her nu. Så kan vi se, nu kommer der lige pludselig noget. Når jeg begynder at scrolle ned, så kommer det her fading her. Og det er jo meget fedt. Hvis vi lige prøver at starte med, at fordi den er meget lille, den her kasse her, vi udnytter jo slet ikke den her plads, der er omkring her. Den måde, jeg kommer tilbage til WordPress Editoren på, det er ved at klikke herop på de tre. Ja, det er egentlig en burgermenu, kalder vi det, fordi at det ligner en burger. Gør det ikke det? Jo, en lille smule. Og så klikker vi på den her, og der er sådan nogle links her, hvor vi kan gå tilbage til kontrolpanelet. Og der kan vi se her, at når vi kommer herhen, så er det ændret sig lidt, så nu kan jeg ikke ændre indholdet direkte i WordPress-editoren nu. Og det kan, altså jeg kan rette den ved at sige redigere med Elementor. Jeg kan også godt sige retur til WordPress-editor. Hvis jeg gør det, så får jeg en advarsel, som siger, at du er ved at skifte tilbage til standard WordPress-editoren. Og det kan være, at det fejler nu, fordi at WordPress-editoren, den har jo ikke alle de fine ting, som Elementor har. Så hvis at I kommer til at gå tilbage her til fortsæt, så kan det være, at siden holder op med at fungere. Fordi at WordPress-editoren jo ikke har alle de features, som Elementor har.
Men den ting, vi kan ændre, det er, at vi har jo allerede snakket lidt omkring de her ting herovre, nogle af dem i hvert fald, og en af de ting, som er gode at vide lidt til, det er omkring skabelonen nede i sideattributten. Og der står noget standardskabelon nu her. Og nu har vi installeret Elementor, så der er noget, der hedder fuld bredde Elementor. Så hvis jeg gerne vælger den nu, og så jeg siger opdater, så kan vi se her nu, at hvis jeg opdaterer mit site her nu, så fylder den lige pludselig det hele nu. Så nu får vi ligesom det der med, at altså vi udnytter pladsen optimalt, hvis vi gerne vil have flere ting på, og vi har den her animeringseffekt, som vi ellers skulle kode relativt meget CSS og HTML for at lave. Så det kan vi simpelthen lave ret nemt igennem Elementor. Super. Hvis vi nu går ind igen og kigger inde på Elementor, så kan vi også se, at den opdaterer nok også, at vi har ændret skabelonen nu. Så vi kan se her, at det er jo meget fint. Jeg kan gå ind og lave flere widgets nu, så lad os lige prøve at tage en mere. Så hvis vi prøver at sige, at vi bygger. Nu tager jeg bare lige en enkelt en her, og det vi gør med den, så klikker jeg på plusset. Så kan vi sige, nu vil jeg godt lige prøve ned og lave en. Hvad havde vi hernede af? Vi havde en. Oh, det var dem, der var låst. Undskyld, der var de generelle hernede. Hvis jeg nu laver en billedkarusel for eksempel, så kan jeg trække den her over i. Whoops. Og så kommer sådan noget frem her nu. Så kan jeg gå ind og vælge, hvilke billeder jeg vil bruge i min karusel. Så der kan jeg gå ind og sige, nu står der ingen billeder valgt. Så kan jeg gå ind og klikke på den her. Så går jeg ind i mit mediebibliotek, og nu har vi kun to billeder, som vi lige bruger. Så jeg går ind og simpelthen, og ja, man kan gå ind og markere dem heroppe. Så kan man gå ind og sige der og der. Klikker vi også til højre her, og så bliver de markeret. Så siger vi opret nyt galleri. Og den spørger, om vi vil redigere. Det vil vi ikke. Så vi siger indsæt galleri. Og så kan vi se nu, at nu har den sat. Ja, og nu er det så, fordi vi kun har to billeder, at den ligesom viser det næste billede allerede. Det kan være, at vi lige skal gå ind og finde et billede af Elementor. Så tager vi lige et billede af det. Save image, og det gemmer vi lige ud på desktoppen som PNG-billede. Går vi lige tilbage. Whoops. Og tilføjer et nyt. Se, så går jeg lige tilbage her, og så siger jeg. Nu skal jeg se, om jeg lige kan komme ind og vælge noget. Ja, tilføj til galleri, kan vi så sige her. Ja. Og så skal vi lige sige upload. Der, og så går vi lige ud på vores desktop. Der, Elementor Graph. Så kan vi se, så har vi lige pludselig et nyt billede. Så siger vi tilføj til galleri. Så har vi tre billeder i vores galleri nu. Indsæt galleri. Så kan vi se, nu har vi tre billeder. Og hvis vi ikke gør noget mere ved det nu, så kan vi se, hvis vi opdaterer den, når vi går ud på vores website her. Så kan vi se, nu har vi et galleri her, og ja, det er lidt svært at se, men der er faktisk nogle pile herude til højre, og også en her, som man kan bruge. Nu kan vi lige prøve at maksimere billederne lidt, så det ser lidt pænere ud. Men det er altså en relativt nem måde at lave en karusel på, eller sådan et galleri på. Men der er masser af indstillinger igen. Vi har indhold, og vi har stil, og vi har avanceret. Så strukturen går ligesom igen i forhold til den anden blok, vi havde før. Men der er først noget omkring billedstørrelse. Der kan vi sige, jamen, hvad skal vi have? Hvad skal vi have? Skal de være store billederne? Nu er der lidt forskel på de her billeder her, så nu går vi. Nu, det er noget, man typisk lige vil rette, så vil man gå ind og beskære billederne først. I Paint eller i Photoshop eller et eller andet sted. Og så kan man sætte dem ind bagefter. Skal vi lige prøve at se, hvad vi ellers har for nogle ting. Så kan man gå ind og justere en masse ting i forhold til om der skal være de her pile og prikker for eksempel. Nu kan vi se, nu viser den de her næste og forrige prikker. Der kan man konfigurere dem både til slet ikke at vise noget som helst og ikke nogen indikator, hvis man ikke vil have, at folk de skal kunne justere på det. Man kan også kun have pilene på, hvis man vil det. Så har man de her pile her, og ellers så kan vi have prikkerne kun.
Så det er helt op til, hvordan man lige synes, det skal være. Det der med billedstræk, der tror jeg, den går ind. Oh, nej, det gør den ikke. Yes. Men det vi skal gøre, hvis vi lige opdaterer den først nu her, så kan vi se, at frontenden den ser sådan her ud. Så nu har vi de her forskellige billeder. Yes. Men hvis man nu gerne vil gøre sådan, at man for eksempel kan klikke på billederne og se dem i lidt større størrelser, så kan vi gå ind og sige link her. Altså, der står ingen lige nu, så kan vi sige mediefil. Man kan også godt lave en tilpasset URL, det vil sige, hvis man har et eller andet link, som skal lede hen til en anden side. Altså hvis man klikker på et eller andet billede, så skal den lede hen til et helt andet website. Så kan man gå ind og sige tilpasse URL, og så tror jeg, at man kan skrive et link hernede. Men nu skriver vi bare, nu vælger vi bare mediefil, så tager den bare det billede og forstørrer det op. Man kan også lave noget billedtekst, hvis man gerne vil have det. Og så viser den det hernede for eksempel, ikke? Nu tager vi lige den derfra, og så siger vi opdater, fordi det der så sker nu, det er, hvis vi går ind i vores frontend igen. Vi har vores Google Maps deroppe. Så kan vi se, nu har jeg stadigvæk de her indikatorer her, selvfølgelig de her næste og forrige. Men hvis jeg nu klikker på et billede nu, så kan vi se, at så kommer vi frem til det her nu. Og så får jeg altså mulighed for lige pludselig at se det sådan her. Og så kan jeg lige pludselig lave et ret fint og detaljeret billede af det her. Og der er nogle forskellige kontroller herover, så man kan zoome ind og zoome ud og lave alle mulige fancy ting. Så det er altså ret powerful det her, den her karusel, man kan bruge herinde. Og lad mig bare sige det sådan, hvis vi skal kode det her i JavaScript og HTML CSS, så tager det noget tid. Hvis vi skulle gøre det her på en hjemmeside fra bunden af. Så der er selvfølgelig en masse ting og sager, der kører under the hood her. Hvis vi kigger på inspektoren og ser, hvad... ups, det var ikke lige den. Hvis nu vi bare lige tager View Page Source, så kan vi jo godt se, at der er jo lidt kode her. De første, ja, omkring næsten 500 linjer kode. Og vi kan se, at der står elementer på en hel del af det her. Masse JavaScript, libraries, CSS har den sikkert også med. Der er rigtig meget, som bliver genereret on the fly her, elementer, assets, ting og sager. Så det hjælper os rigtig, rigtig meget, når vi skal bygge et website. Og der er rigtig mange websites, som også er bygget i Elementor. Så det kan sagtens være, at I kommer ud og bliver ansat i en virksomhed, hvor de har et website, hvor at siderne er sat op i Elementor. Eller i en anden page builder. Men altså, det var lige kort, hurtigt intro til det her, til den her page builder. Hvordan den fungerer, hvordan man kan bruge den, og der er mange, mange flere muligheder i det her, som man kan gøre. Men det er jo bare at starte ud på det her, og hvis man ødelægger WordPress, så installerer vi en ny WordPress, og så kommer det til at virke igen. Så jeg håber, I får det til at virke, og ellers så snakker vi om det, så må I endelig bare kontakte mig. Ikke? Super, vi snakkes. Hej hej.